Det vi skal vise i dag er, hvad der sker. Når man tager en bordtennisbold, og så putter den ned i et syltetøjsglas, og så kører det rundt på bordet, og så skal vi så finde ud af, hvad det er, der sker, når man løfter glasset. Vi tror, at når vi tager bolden i glasset, og vi drejer glasset rundt på bordet, og vi så løfter glasset, så bolden den bliver ved med at dreje rundt nede på bordet. Det der sker er, at når vi løfter syltetøjsglasset, så bliver bolden ved med at snurre rundt op i syltetøjsglasset. Og det tror vi simpelthen sker, fordi at syltetøjsglasset der har jo sådan en form, så det går sådan her stort for oven, og så spuler det sådan ind for neden. Og det tror vi sker, fordi hvis det var, det kørte rundt ned for neden, så kunne det ikke sådan blive ved med at køre rundt i glasset. Men hvis det var, at det kom op og kørte sådan på kanten, så kørte det rundt i glasset, som I også kan se der på videoen af forsøget. Og så hvis det er, vi prøvede for eksempel også med et bæreglas, hvor det bare går lige ned, så der kunne den ikke komme op og snurre rundt. Vi ved ikke, om det også der gjorde noget forkert, men det er vores teori. Hvad laver du? Jeg skal lige. Nej, men med det her skolelukning, som I har hørt så meget om skolestruktur her. Fy for fanden. Okay, det bliver bare ødelagt, vi filmer det. Det har jeg taget. Så lad dog være. Jeg er så ikke til at blive kæmpe til at sige. Så lad dog være.